Jesper Bergstrøm, hej alle sammen. Rigtig glædelig anden juledag. Jeg håber, I hygger jer. Og jeg tænker lige vil sende en lille hilsen. Jeg er ude at gå med familien her, og vil lige stikke af og lave et lynhurtigt videoklip. Jeg har oplevet, inklusive mig selv og mange andre mennesker, har været godt stresset, inden de gik på juleferie. Folk har været meget slidte og trætte og været lavt på energi. Så en af de ting, vi kan gøre her i juledagen, er jo selvfølgelig at få slappet af og restitueret. Vi løber hurtigt daglig og har få ressourcer, så er det selvfølgelig altid godt at få slappet af. En anden ting, der kan være med til at give os rigtig meget energi, det er blandt andet at få frisk luft. Og der kunne det jo være en rigtig god idé at komme ud og få noget frisk luft ude i naturen eventuelt. Køre en tur i dyrehaven eller køre ud til vandet eller et sted, hvor der ikke er så mange biler, så I kan få frisk luft. Mange mennesker, de trækker vejret sådan helt op i halsen eller op i brystkassen, og det gør altså, at de kun bruger meget, meget lidt af deres lungekapacitet til at trække vejret. Og faktisk viser det sig, at ved at tage dybe vejrtrækninger over for frisk luft, kan vi faktisk udskille ekstremt mange affaldsstoffer. Så tag nogle dybe vejrtrækninger og kom ud og få noget frisk luft. En anden ting, der også er vigtigt, det er selvfølgelig at få noget D-vitamin igennem sollys. Og mange mennesker, de møder ind tidligt på arbejdet og får sent fri og får ikke rigtig set sollyset i deres hverdag. Og det kan også godt medføre, at folk bliver lidt triste og får vinterdepression osv. Så altså kombinationen af frisk luft og helst frisk luft, hvor der ikke er nogen biler, kombineret med sollys, det er to af de bedste energikilder overhovedet. Og selvfølgelig få drukket en masse vand. Så jeg håber, I hygger jer og slapper af med familien, ser en masse gode film i løbet af dagene her, og får tænkt en masse gode tanker, og selvfølgelig får frisk luft og sollys, og ikke mindst motion. Så er vi klar til at komme på arbejde. Nogle skal allerede på arbejde i morgen, og andre skal efter nytår. Så rigtig glædelig jul og godt nytår. Hej.